Nu skal vi have sådan nogen en kills med en markmandriffel. For dig, min allerbedste ven. Ej, altså, så sidder du bare der og kigger. Au, det gjorde den. Det var lige der. Ikke røger, kan du så lade være. Det skal gøre mere ondt på dig. Du må ikke gå din vej. Vi vil have lege en leg, hvor du dør. Our advanced UAV is online. Hostile Mosquito is online. Sådan der. Så kan du lære det. Ej, nu kunne jeg lære det. Hold da op, du kom helt tæt på mig. Lige i ansigtet. Nu skal vi se, om vi kan ramme nogle mennesker i hovedet. Og Møllum sagde lige i ansigtet. Man skal bare være lidt tålmodig, så kommer det hele sig selv. Så har vi et trofæsystem. Se ham der, han tror, han skal stå på ski, men det skal man slet ikke i nørken. Sådan. Vinduskikker. Det kan vi ikke lide sådan nogen. Han troede nok, han skulle leve langt, men det skulle han slet ikke. Og du kan hoppe lige så meget, du vil. Og det kan du også. Men det må man ikke, når jeg er her. Mors skyder, den er lige level op. Og mor, hun er død. Nej, du er en konge. Bange lang. Han var sprængfarlig, ham der. Scratch one. Don't mess with me. Hold da op, se ikke mange mennesker, der var på et sted. Det duer slet ikke. Altså da, I skal dele som pladsen og sprede jer ud. Au. Nu gjorde det ondt. Det var mit farlige sted at være der. Dig og mig. Sådan der kan man også gøre det. Han blev lige grounded. Han fik stuerrest, fordi han var så dum. Sådan der. Du troede nok lige, du skulle løbe. Uden tur. De hopper lige ud af mit skud. Jeg kan godt lide det. Nu skal vi hjem til ham der, Victor Ry igen. Jeg håber, vi snart møder ham. Nu skal vi spille i en by, hvor de ikke kan finde ud af at passe på byen. Den er helt ødelagt. Vi venter lige lidt. Det var bedst sådan. Det var fordi han ikke flyver i en pære, så virker den ikke så godt. Se bare der. Så kunne I være venner sammen i døden også. Dit blod er lige så rødt som mit slips. Check fire.
Man skal ikke kaste med kugler, når man selv bor inde i et kalderhedsspil. Det er min fødselsdag, og du må ikke få nogen boller. Er der noget, vi kan lide? Så er det kugler i gangstergutter.